Kære alle sammen, rigtig hjertelig velkommen her i Maskinhallen Elverhøj og til ekspedition 2011. Vi skal fortælle jer om ekspeditionen, som vi skal drive de næste 3 år. I stedet for at jeg fortæller, så synes jeg, at vi skal høre fortællingen en gang til. Har du nogensinde spekuleret over, hvad der binder os sammen? Dig og mig. Vi tager os af kunderne. Vi tager os af ejerne. Vi tager os af hinanden. Vi tager ansvaret. Viljen til at skabe balance i tingene og kæmpe ærligt og loyalt for at få det hele til at fungere. Ved du hvad? Det er alt det og meget, meget mere. Men det bliver krævende. Vi skal helt derud på kanten, som bjergbestigeren her, helt ud at prøve nye grænser, helt ud at udvikle noget nyt, men stadigvæk med ansvarligheden beholdt, symboliseret ved klatretorvet. Så vi skal være ansvarlige pionerer i et og alt. Vi skal yde vores ypperste i perioden. For at løse de mange opgaver, vi har, så vil vi udsende 5 patruljer. En bjergpatrulje, som vil tage sig af de forhold, vi vil gøre på koncernniveau. En junglepatrulje, som vil tage sig af markedsforholdene. En flodpatrulje, som vil tage sig af hele netområdet. En polarpatrulje, som vil tage sig af hele økonomiområdet. Og endelig en ørkenpatrulje, som vil tage sig af hele området omkring kultur og ledelse. Jeg glæder mig til at gå på patrulje med jer alle sammen. Vel mødt til ekspedition 2011. Kundekompasset. Se, det har jeg fået udleveret i forbindelse med afslutningen på den sidste del af strategien. Og kundekompasset, det har jeg fået at vide, det har vist jer vej. Det har dirigeret retningen hen mod kunderne. Så jeg beslutter mig for, at det er en meget vigtig del at videreføre i junglepatruljen. Og målet, det står helt klart. Målet er, at vi skal have 30% meget tilfredse kunder. Er I klar? Er I også klar til at møde farerne? Godt. Så lad os se lidt på det næste. Målet er, at vi skal være best in class i benchmark inden udgangen af strategiperioden. Lad os kaste os videre over Polarpatruljen. Med den ene, fordi den er lidt svær at betjene den her med. I er nødt til at, jeg ved sgu ikke, om jeg kan have plads til alt det her. Vi stiller mere ned til det, det går ikke her. Jeg kan sgu ikke både styre vanter og fjernbetjening og skiver. IT er et andet område, som vi skal udvikle bedre. Vi skal blive endnu bedre til at udvikle og udnytte IT i vores forretningsudvidelser. Det er i hvert fald vigtigt for os, at vi også kigger og styrer vores risici. For et års tid siden fik vi kortlagt alle virksomhedens største risici, og vi har fået lavet handlingsplaner for en del af dem, for hvad vi skal gøre ved dem, altså for at minimere risikoen. Det arbejde skal gøres færdigt nu, og vi skal have lavet en endelig godkendt risikopolitik, som kan godkendes af vores bestyrelse. Jeg håber, I er friske på at tage med, selvom det kan blive lidt koldt, og der er pingviner og alt det andet. Er I friske på det? Ja. Godt. Så er der ordet til Jesper. Vi skal på ørkenpatruljeskabet. Vi skal sikre os, at der er konsekvens, og der er god ledelse overalt i virksomheden. Det kalder tiden på lige i øjeblikket, hvor vi har så mange udfordringer, både inde i virksomheden og uden for virksomheden, der påvirker os. En hver god ekspedition starter også med en sang, og jeg vil gerne bede alle chefer om at komme herop og hjælpe med at synge, ikke heroppe på, men dernede, og hjælpe med at synge med. Vi elsker vort job, og enhver kan jo se, at når blot vi står sammen, så tændes magien. Se os den vi og vi, knokler alle non-stop, og vi hopper og springer og bruger energien.
her en tørn, både med dikten og dan. Og alle med andel, de løfter på hatten. Ansvarsfuld pioner, det hos os alting sker. Vi har drevet af kampgejsten både om dagen og natten. Ansvarsfuld pioner, det hos os alting sker. Vi er drevet af kampgejsten både om dagen og natten.